Her står jeg så på Shell-stationen i Holbæk, og jeg er en meget glad mand, fordi det lige lykkedes mig for første gang at tilbagelægge mere end 10 km med et forbrug på under 100 watt-timer per kilometer. Og det betyder, at hvis jeg kan gøre det på en fuld tank, så kan jeg faktisk slå verdensrekorden for langdistancekørsel i elbiler. Den ligger pt. På 547,5 km per liter. Hvis jeg skal slå den, så skal jeg ned på 100 watt-timer per kilometer. Og nu er jeg altså kommet ned på 98 watt-timer per kilometer, og det vil sige, at jeg burde kunne slå den med en hel del. Den her kørsel, den har jeg ovenikøbet lavet på almindelig vej. Jeg har lavet den om aftenen, det vil sige med anden lyset tændt, og der har været lidt op og ned af bakke, der har været et par stop, der har været et par lyskryds osv. Alt sammen ting, som faktisk gør hele økonomien meget dårligere. Så når jeg igen vil gentage det her forsøg under lidt mere kontrolleret forhold, på en mere jævn bane, hvor jeg ikke skal lave alle de her stop, så forventer jeg faktisk, at det kan gå hen og gå rigtig godt. Så ja, jeg er en meget glad mand i dag. Jeg er stolt.